Annemiele Møller, i morgen gælder det EM Cross. I fjor blev du nummer 8, men var med til at vinde bronze. Hvad er dine muligheder i morgen? Alt kan ske på en crossrute, så altså, jeg har ikke rigtig nogen sådan, idé om, hvordan det kan forløbe, men jeg håber selvfølgelig på det bedste. Jeg kan forstå, at du har ikke været helt skadesfri den sidste stykke tid, har lavet meget alternativ træning. Hvor meget har du fået trænet op til mesterskaberne? Jeg har fået 14 dage inden begyndte jeg sådan at træne helt normalt igen, og fik tre intervalpas ind her inden mesterskabet, så det er meget fedt, men jeg har ligesom lavet meget alternativ træning også, for ligesom at holde formen med lige og iltoptagelsen kørende, så ja, så nu må vi se, hvordan det går, men jeg har været i gang igen her i 14 dages tid. Og du er lige ude og prøve ruten, og det er ikke en rigtig korsrute. Ah, det kan man ikke lige sige. Altså, den er flad som en pandekage, og så er der nogle små forhindringer her og der. Det bliver spændende at se, hvordan... Altså, det er meget ligesom sidste år, hvor at den også var flad, og der var lavet sådan nogle fake bakker. Så nu må vi se, altså... Jeg synes ikke, det er ikke definitionen på en rigtig crossrute, det er det ikke. Nej, og nu sagde du, det var ligesom sidste år, men der gik det jo rigtig godt, I vandt bronze. Hvordan bedømmer du holdet i år? Hvad er der chancer? Jamen helt sikkert, det er også et stærkt hold, vi har i år. Altså, det er meget sjovt at tænke på, at vi er 4 ud af 5, der er forhindringsløbere. Og der er jo også nogle forhindringer på banen, kan man sige. Så det bliver meget sjovt egentlig. Det bliver spændende at følge. Vi siger held og lykke. Tak skal du have.